Sådan, så er vi live. Skal vi lige have alt teknik her til at fungere. I har mig et sted, jeg har mig 2 steder. Det er flot. Nå. Velkommen til alle sammen. Håber I har haft en god dag. Og det hele. Vi venter lige lidt. Så kan I og jer der ser med, I kan bare skrive et hej eller et hjerte, så jeg ved, der er nogen til at se med. Tak for likes. Nå, skal vi se her. Gør vi lige det. Hej Vira. Nu skal jeg lige se, hvordan jeg lige skal dele min skærm. Det er jo lige det. Det er jo lige det. Ja, undskyld folkens. Nu skal jeg lige have styr på alt det her først. Det vil den ikke. Hvorfor vil den ikke det? Nå. Jeg kan se, at jeg er lige nødt til at lukke af igen, og så kommer jeg på igen, fordi jeg kan ikke lige finde ud af det her. Jeg kommer på lige om lidt igen. Ja. Jeg kan også bare fortælle, det kan jeg også. Ud fra det, jeg har på min anden skærm. Gamer. Vi starter. Ja, det er jo noget af en omgang, det her. Jeg vil starte med at sige velkommen til jer alle sammen. Og I ser med. Jeg har 3 anbragte børn. 3 forskellige steder. Jeg er flexjobber. Jeg er en kreativ sjæl, som jeg betegner mig selv for. Jeg har ADD. Jeg har nogle kroniske sygdomme, blandt andet. Og
Og alt det oven i en anbringelse, det kan være svært. Jeg vil starte med, jeg fik en underretning for, hvad skal vi sige, cirka 7 år siden fra Kolding Kommune af, da jeg boede i Kolding, af min ekskæreste dengang, der meldte mig til kommunen, fordi at, ja, mit hjem ikke var pænt nok for ham. Og ud fra det forhold af, det var et psykisk voldeligt forhold, jeg kom fra. Og der kom jeg ud med en svær depression, som gjorde, at jeg ikke havde noget overskud derhjemme til mit hjem. Overskud, det gik mest til mine børn. Og det kunne man godt se på mit hjem. Men jeg fik det bedre. Jeg fik det ikke helt for godt, men jeg fik det bedre. Så fandt jeg så min eksmand lidt tid efter, hvor vi flyttede sammen. Og så flyttede vi til en helt anden by. Ikke Kolding, det var længere ned til grænsen, der man sagt. Hvor man nærmest sagt skulle have en ordbog for at kunne forstå dem. Det var en svær beslutning også at flytte dem. Men for at kunne finde lidt til sig selv igen, så og for at finde noget at bo i med mig og min eksmand dengang, så var vi nødt til det. Mine børn har i den tid, inden de har haft vanskeligheder med deres, hvad skal man sige, at kunne håndtere at være til stede sammen med andre. Og især min søn har haft rigtig svært ved at være sammen. Han legede meget ved siden af, ved de andre, parallelt. Og det gjorde det svært for ham i hvert fald at kunne forstå den sociale tilgang til andre. Min datter, Marie, hun var meget, hvad kan man kalde det? Man kan kalde det en sur pige. Hun havde virkelig svært ved at kunne styre sine følelser. Der var et tidspunkt, hvor det var så voldsomt, at udreagerende hendes følelser, at hun har formået at slå sit hoved ind i en væg, og fik en lille bitte bule. Jeg vil ikke kalde det en lille bitte bule, for min mening, men det var en bule. Inden anbringelsen skulle vi jo igennem en test, som vi kalder det. Og i den tid, den test, en længere periode der, har jeg været under kniven, blandt andet, hvor jeg havde en galdeblære, der skulle fjernes. Jeg har haft problemer med mit knæ i den tid. Jeg har været på diverse medicin, på smertestillende. Yes. Og så udføre FKU'en på at være høj, hvis man kan kalde det på den måde.
det var ikke lige det bedste tidspunkt at lave sådan en test. Det forstod kommunen jo ikke. Men jeg gjorde mit for, at det kunne lade sig gøre, og det var noget af en omgang, må jeg nok sige. Fra at jeg fik den underretning, til at mine børn blev anbragt og kom ind under kommunen, det var, hvad var det, 5 år? 5 år frem og tilbage med kommunen. Hvad skal vi gøre, og hvordan og hvorledes, til at de finder ud af, at vi ikke var gode til at kunne håndtere børnene. Børnene, da jeg fik, det var til børn og unge, første gang, da vi fik udtalelsen, de skulle anbringes. Der blev vi jo ked af det. Men jeg fik ros fra sagsbehandleren af, at efter vi var kommet hjem til børnene og sagde, at de skulle bo 3 forskellige steder, at de ikke skulle bo hjemme ved mor og far, at jeg tog det stille og roligt, og ikke mistede overblikket på det tidspunkt. Jeg fik simpelthen sådan en stor ros. Og det gjorde også en del i, at jeg vil kæmpe. Og det gør jeg stadig. Men efterfølgende, de var kommet hjem til de 3 forskellige steder, hvor de blev placeret. En i Slagelse, en i Årslev, og en i Assens. Lidt uden for Assens. Jeg bor i Assens. Det var noget af en tumlerang. Vi havde faster og faren til de 2 store til at køre Arthur afsted, og så kørte fasteren, fordi fasteren var blevet netværkspleje til den mindste, og jeg kørte Marie til hendes pleje. Og det var en hård tur. Jeg havde sagsbehandleren i hælene hele vejen. Jeg var bange for, at jeg kørte fra ham. Nej, det gjorde jeg ikke. Men det er lidt svært, når man både skulle holde øje med kørsel den vej der, og holde øje med, at han var med. Så det var sådan lidt hul om hej der. Men det var en meget sjov kørsel. Så. Og kom hjem til min datters plejefamilie. Stille og roligt. Lige sætte sig og komme op og vise Maries værelse. Og lige snakke meget kort. Og så tog jeg hjem. For det ikke blev for svært for Marie side af. Og også fra min side af selvfølgelig. Det gjorde. Og når jeg var en tur, jeg fik hjem. Det var råben, skrigen, brøl. Og det hele. Det var godt, der er ikke nogen, der kunne høre mig. Jeg siger det bare. Og det havde jeg brug for. Lige at komme ud med det på den måde. Og især når man kører selv, så kan man også gøre det.
cirka lidt efter, hvor de var blevet anbragt, cirka 3 måneder efter, bliver jeg skilt fra min eksmand af. Grundene, dem vil jeg ikke lige komme nærmere ind på, men jeg kom på krisecenter, for jeg havde ikke nogen andre steder at komme hen, og det var de første par dage, det var tudebrøl, og komme til sig selv, og finde kræfterne igen, og det hele. Hvor jeg siger til mig selv, ej, nu skal jeg lige læse tingene igennem, akterne igennem, finde ud af, hvad jeg selv kan gøre. Og jeg er glad for, at det var et krisecenter, fordi jeg var glad for, at jeg fik et værelse for mig selv, blandt andet. Det, der gjorde, at jeg fik kræfterne igen, efter jeg var gået fra ham, var, at jeg ikke havde nogen til at slå mig i hovedet psykisk hele tiden. Fordi jeg fandt ud af inden, at det var også et psykisk forhold. Psykisk voldeligt forhold, jeg var kommet i igen. Og det var ikke godt for mig. Så det var også derfor, jeg kom på krisecenter. Og i det, jeg fandt mig selv igen, gjorde en hel del. Jeg fandt kræfterne, jeg fandt de kreative idéer igen. Jeg havde det sjovt med at være mig igen. Jeg elskede at være mig igen. Selvom jeg stadigvæk ved, at der er stadigvæk nogle men fra dengang jeg har været i de forhold med psykisk voldelig. Og jeg arbejder stadigvæk rigtig meget med mig selv angående det. Og især finde energien i at være i nuet. Og at det er i orden. Og ikke at være mor hele tiden. Og man også kan være sig selv. Og være mig selv. Og det tog lidt tid for mig at indse, at det var i orden. Jeg vil altid være mor til mine 3 krudtugler. Og nogle gange kan de også have mig som pesten, men det er også helt i orden. Altså, min datter, hun synes, jeg er pinlig en gang imellem. Især når vi går ned i gågaden. Hvor jeg har det skide sjovt. Blandt andet her for et stykke tid siden, så jeg en kylling i tieren. Den kunne danse. Og jeg er gamer, og jeg spiller Fortnite. Og den kylling, den mindede meget om de kyllinger i Fortnite. Hvor jeg siger, se, den skal jeg have. Hvor jeg går ind, og så tænder for den. Og så lavede Marie en Houdini. Hun var væk. Hun var sådan, hvor blev du af? Ja, mor, jeg vil ikke være i nærheden af dig, når du er sådan. Nå, okay. Det ved jeg for en anden gang, så. Men hun synes, det er sjovt. Altså, hun kan også løsne lidt op en gang imellem, og så gøre det samme. Jeg har gjort det flere gange, blandt andet med en julemand heroppe til jul, hvor jeg trykkede på den, og den er danset, og så har hun lavet en Houdini igen.
Jeg tror, det er hendes yndlings at være Houdini. Øh, og sådan nogle oplevelser, de er jo guld værd og sjove. Blandt andet for mor her. En af de ting, som jeg har gået op i, imens jeg ikke har haft mine unger, det er blandt andet e-sport. Jeg har været e-sports hjælpetræner. Og mine sønner, de synes, det var mega sejt. Mor er e-sportstræner. Sådan. Det har også hjulpet mig en del i at komme ud af min skal og være træneren og træne andre i det, man egentlig også selv kan lide at lave. Og se dem udvikle sig. Og jeg fik også en del med fra det, at man kan være bestemt og lige på, uden at være for stram i betrækket. En af de ting, som har gjort, at jeg kunne komme igennem samværende, især de overvågede samvær, var det kreative. Mine børn, de synes, jeg er tosset med det kreative en gang imellem, men det har gjort det, at selv en samværskonsulent har kigget lidt, okay, kan man lave det? Hvor jeg har taget et stort lagen med stof, hvor vi har malet. Og sammen blandt andet med Marie, med min datter, til at starte med. Og hun synes, det var mega fedt. Jeg var, jeg var meget indelukket til at starte med. Også med kommunen og sige, det her det mener jeg, og synes ikke, det er en god idé, og det var kommunen. Jeg var ikke god til at sige kommunen imod. Og sige min mening blandt andet. Men det er jeg blevet. Og det, at jeg også observerer, hvordan mine børn er, når jeg har dem, har også gjort en del ved, at hvordan jeg er over for mine børn. Jeg ved, at den mindste kan hurtigt blive overstimuleret, overvældet og ikke skal have for meget ind. Og han synes bare mor og sig, fordi han får lov til at spille PlayStation og computer. Men han bruger også computeren, PlayStation, til at koble fra.
det der med, at børn har for eksempel tablet, for eksempel, og de sidder bare og scroller, uden egentlig rigtigt at se, hvad de laver eller ser på. Men det er for at koble hjernen fra. Selv vi voksne gør det også en gang imellem. Med at bare scrolle igennem TikTok eller Facebook, for bare lige at sige, jeg skal lige have en pause, farvel. Og det. Jeg er rigtig god til at sætte mig ind i min børns, hvad kan man kalde det, behov. Det de har brug for. Jeg ved fra mig selv, at jeg har blandt andet ADD, den stille ADHD, hvis der er nogen, der kender det. Hvor man bliver hurtigt overstimuleret, eller man skal ikke have for mange indtryk, og man har brug for en pause. Og det er ikke bare fordi, jeg har den diagnose, men at jeg bliver også hurtigt overstimuleret med for mange lyde og for mange indtryk på én gang. Og jeg kan sætte mig ind i deres sted med, hvordan de har det med de forskellige ting. Og forstå, hvorfor de for eksempel udreagerende. Jeg har også lært at fortælle mine børn, hvordan jeg har det, når jeg er overstimuleret eller har brug for en pause. Og det tager de rigtig godt imod, for at sige, at jeg kan sætte mig ind i dem. Jeg forstår udmærket godt, at de kan have det sådan en gang imellem. Og at jeg også har det sådan en gang imellem. Og det kan være svært, hvis det bliver for meget. Og så er det jo godt, at man har sin telefon eller tablet. Og hvis der opstår nogle konflikter imellem mig og mine børn, så finder vi en løsning sammen på konflikten. Blandt andet, hvor jeg havde Mathias, den mindste, og Arthur. Arthur fik besked på Mathias, fordi han lånte Mathias' tablet. Lånte hans tablet, hvor han var gået ind i en app-spil, som han ikke måtte gå ind i. Og hvor Mathias så blev ked af det og går op på sit værelse. Vi var hjemme ved fasteren på det tidspunkt. Hvor jeg så ser, at han bliver ked af det og render op. Og jeg går op til ham. Og snakker med ham. Jeg spørger mig, om han har brug for en kram. Det har han ikke. Så behøver du heller ikke at give mig en kram. Men at jeg holdt stadigvæk min hånd på hans fod, for at vise, at jeg er der. Og så hørte jeg, hvorfor. Og det var på grund af, at Arthur var gået ind i en app, som han ikke måtte. Fair nok med det. Det er jo hans tablet. Hvor jeg sætter mig ind i, at han
bliver sur, ked af det, at hans bror ikke høre det efter, når det er hans tablet, at han ikke forstod det, Mathias sagde. Arthur kom så op lidt efter, og så hørte jeg ham lige om situationen, og at man skulle spørge, for at næste gang. Jeg synes selv, at jeg klarede den situation ret godt igen, fordi jeg satte mig ind i hans følelser, jeg satte mig ind i, hvad vi kunne gøre til næste gang det skete. Og efterfølgende er der ikke sket noget, fordi vi har været ops på, at når vi låner hinandens tablet, så skal vi ikke gå ind i de forskellige, før vi har spurgt. Og der synes jeg selv, jeg var ret sej. Og jeg forholdt mig roligt, jeg var ikke sur, jeg råbte ikke, jeg var stille og rolig, selv jeg var bange for mig selv næsten. For før kunne jeg sagtens godt sige, det skal I ikke, og I skal ikke låne hinandens tablet og alt det der. Men jeg har mere tiltro til mig selv, hvor jeg kan gå ind og se mig selv i dem, og fortælle dem, sådan her gør vi næste gang. Og jeg kan snakke med dem om det, uden at blive sur og vred på dem. Og når vi er sammen, har jeg det sådan, at vi tager det stille og roligt. Vi kan sagtens godt opleve noget, men det er noget, jeg vurderer ud fra, når jeg får dem om fredagen. Der er weekender, hvor vi sidder herhjemme eller ude og gå en tur, men vi mest sidder og snakker, leger, spiller på PlayStation blandt andet. Den mindste har spillet PlayStation, er begyndt at spille PlayStation her for 6 måneder siden. Og det synes jeg er ret vildt, at han er blevet så god lige pludselig.
Og Arthur, han synes det er sejt, at hans mor spiller Fortnite. Og at jeg har været e-sports træner. Bare det, at vi har for eksempel Fortnite sammen, gør, at man kan komme ind på drengene på en helt anden måde, fordi man har den samme interesse. Og efter anbringelsen, så har det været svært for mig at lære dem på ny igen, fordi jeg virkelig positivt udviklede sig. Men at have sine børn 1 til 2 gange om måneden, og bare at man har fra den ene til den anden gang kan se udviklingen i, at de er blevet ikke medgørlige, det er børn, hvor de har for eksempel Mathias startede i skole her i år, i sommers. Han har aldrig i børnehaven skrevet sit navn, skrevet et bogstav. Never ever. Det kunne ikke tænke sig overhovedet. Men efter 3 måneder i skole, så kunne han stave sit navn og skrive det. Hvor man tænker, okay. Og det gad du slet ikke for 3 måneder siden. Så i det, at man kan se den fremgang, gør en rigtig stolt. Selvom man ikke har været med i hverdagen med børnene, og i skole, og aflevere dem, men at man er med på sidelinjen, kan virkelig være svært en gang imellem. Men at se ens børn vokse op, hver for sig, og se den store udvikling, de har været igennem de sidste par år, er vildt. Fra at mine børn har været indelukket, både indelukket og udadvendt, og til at være nogle knaldperler, som man kan kalde det. Glade, aktive, krudtugler, og være nogle banditter en gang imellem, men også have det sjovt, og at de også kan se, at mor kan have det sjovt, og jeg kan også være et legebarn imellem. Gør bare, at det er så sjovt at være sammen med dem, når jeg så har dem. Jeg kan også have nogle weekender, hvor jeg ikke har energien. Men mine børn, de giver mig energien. Man får lige pustet noget ny energi ind lige pludselig, når man får dem. Og man kan være... De elsker, at jeg er skør en gang imellem. Især Mathias, han ryster bare på hovedet og tænker, mor, du er skør. Sådan var jeg ikke før. Jeg gik ikke med til deres fjolligheder. Jeg var med på sidelinjen. Jeg synes, jeg var flov. Jeg var generet.
Altså fra det dengang, bare for 4 år siden, at være generet og stille og ikke vidste helt, hvad jeg gerne vil, til nu, hvor jeg kan opføre mig som en eller anden fra den anden verden af, nede i gågaden sammen med min datter. Selvom min datter synes, jeg er skør en gang imellem, og tænker, mor, stop. Men hun synes også, det er sjovt. Og vi snakker også meget om, at have det sjovt, uden at lave det store. Jeg sætter pris på, at selvom vi er herhjemme, så hygger vi os, snakker, er sammen. Om det så er hver sin ende af stuen, for eksempel med drengene. De overtager tv'et med Playstation, så overtager jeg computeren med Fortnite sammen med dem. Og det elsker de. Og jeg kan også se en kæmpe fremgang i, hvordan jeg er mor over for mine børn. Jeg tager konflikten med det samme, når der er en konflikt. Jeg venter ikke. Jeg er ikke flov over at sige noget til mine børn, når vi er ude i offentligheden. Det var jeg før. Der kunne jeg først... Jeg var så flov, at jeg først tog konflikten, når vi kom hjem. Det er jeg ikke mere. Jeg kan sagtens godt tage konflikten nede i butikken og være ligeglad, hvad de andre tænker. Sådan var jeg ikke før. I den tid, jeg ikke har haft mine børn hjemme, der har jeg brugt rigtig meget tid på at læse om mentalisering, og også blandt andet med min ADD, hvad det medfører sig. og, og det er i orden at tage en pause fra omgivelserne af. Og tage en pause for sig selv af. For at kunne få kræfterne igen til at være sammen med andre. Jeg har engang imellem nogle rigtig gode snakke med min datter, angående hvordan man har det, og hvordan man håndterer det hver især, og hvordan man selv håndterer det. For eksempel med, at der sker for mange ting, og overblik, og overskud, og træthed, og det er i orden at sove. Og de gange min datter har været hjemme med mig til samvær, jeg tror de første 2 timer, så sov hun. Og jeg siger, det er helt i orden, det skal du ikke undskylde for. Fordi hun havde mani med at undskylde, mor. Det skal du ikke tænke på overhovedet. Du sover, når du sover. Og hun så er en teenager, det er så, hvad det er. Men at snakke om det, hvordan man har det, følelsesmæssigt, at min datter kan snakke med mig følelsesmæssigt, det kunne hun ikke. Hun kunne ikke finde ud af at sige, mor, jeg er sur. Eller
eller ked af det, eller sulten for den sags skyld. Og nu i at hun er god til at sige, hvad hun gerne vil, og hun siger, at her den næste stykke tid, så vil hun ikke hjem og overnat, fordi hun har for meget set til hjemme ved plejeforældrene. Og helt fair, hun skal have lov til at finde overskuddet igen. Hun går blandt andet til spejder, og hun er hjælpeleder, og hun er med til at planlægge, og hun er på ture med dem, og det ene og det andet, og det bruger hun rigtig meget tid på. Og for at kunne passe sin skole også, så har hun gjort det, at hun kun vil have en par timer samvær i stedet for. Og det synes jeg er helt fair. Hvor jeg også har snakket med hende om det, at det er helt i orden, at hun har gjort det. Og hvis hun gerne vil hjem og sove igen, så skal hun bare sige til, for jeg er klar. Vi har fået en helt anden tilgang til hinanden, mig og hende blandt andet. Det er stadig den der mor-datter forhold, men at mor her kan skabe sig tosset en gang imellem, det synes hun er mega sejt. Arthur, min søn, mellemste, jeg har 2 drenge, han er udfordret med det sociale. Han har også udviklet sig rigtig meget, efter han er blevet anbragt. Men det har gjort, at han er blevet mere udadvendt. Han er ikke den stille dreng længere, som han var før. Han er mere gå på mod. Jeg vil næsten sige, han er hyper en gang imellem. Og han siger, hvad han gerne vil. Og det er han blevet rigtig god til. Blandt andet. Og den lille efternøle, som jeg kalder ham en gang imellem. Den udvikling, det er jeg godt overrasket over, at det har blevet fra, at han har været meget indelukket. Han ville ikke rigtig i børnehave og det hele til, at han kom i skole. Han vil bare gerne afsted, og det kan ikke gå for langsomt. Hvor da han gik i børnehave, var det for meget for ham. Han igen indtryk, larm, skolen tager hensyn. Selvfølgelig ikke i så meget, men at han er til stede, og han vil tingene meget mere, end han ville før. Og at man kan se hans udvikling, hvor langt han er kommet, bare på det her halvår. Det er vildt at se. At han er lige så skarp i munden, som hans mor er, det siger vi ikke til nogen. Han
er lige så stædig som sin mor. Det siger vi heller ikke til nogen. Øh, men han elsker sin mors skøre idéer, som hun kommer på en gang imellem, som jeg selv tænker, okay. Og der er også fart over feltet ved ham. Og han er pisse god til det, han laver en gang imellem. Blandt andet med spil og det, han er i gang med. Han er pisse god til engelsk. Han er sgu 7 år. Og det synes jeg er vildt. Men han elsker også at komme hjem til mig, for der er ikke der er forventninger for ham, men jeg afstemmer dem sådan, at han kan slappe af hjemme med mig. Jeg vil gerne have, at der ikke er for meget rundt om mine børn, fordi jeg ved selv, hvordan jeg har det, hvis der er for mange ting rundt om mig. Og når man skal også have energien til ugen efter. Og det kan jeg se på mine børn. De er mere afslappede. Vi tager det stille og roligt. Hvis vi ikke når det, så når vi det på et andet tidspunkt. Og jeg sætter nogle krav til dem, men det ikke er for høje krav, for de skal også kunne være i det. Især når de vandrer til sted, plejefamilie, deres fader, og så hjem til mig. Og det kan være noget af en omgang, som gør, at de ikke har energien til skolen, for eksempel. Hvor den mindste har haft nogle dage, hvor han har haft behov for at være hjemme fra skolen af. Fordi der er sket for meget rundt om ham. Hvor jeg tænker, det er også helt i orden. Hvor han skulle også kunne have overskuddet til at kunne være til stede i skolen og være sammen med andre også, og bare være sammen med familien. Så ja. Så har jeg ikke så meget at sige igen.
Altså, man kan sagtens godt udvikle sig som mor, uden at have sine børn hele tiden. Og man kan også udvikle sig som person, når man er mor. Og at man også selv er med i det hele. At have styr på med, hvor godt det går en. Jeg har det rigtig godt. Og er selv ret imponeret over, at jeg ikke er gået ned med flaget. Fordi at mine børn, de er anbragt. Jeg har også et rigtig godt samarbejde med plejeforældrene. Og det har også gjort det rigtig meget for mig, at jeg har det samarbejde med dem. At jeg kan komme til dem og sige, der er lige et eller andet her, at jeg tænker, hvad sker der lige her? Og det synes jeg er mega fedt, at vi har det samarbejde. Og det gør også bare, at jeg føler mig mere tryg i, at mine børn, de er hjemme ved dem. Og det gør det rigtig meget for mig i, at jeg kan også fortælle en bekymring angående børnene, hvis der er et eller andet, hvor de tænker, har I også lagt mærke til det og det og det? Og så vil de også gå ind. De er ikke ligeglade med mig som mor. På ingen måde. Og det er jeg rigtig glad for. De tilsidesætter mig ikke. De lytter med, hvad jeg har at sige. De tænker sikkert nok også, at jeg er lidt af en weirdo. Men de synes også, at jeg klarer det skide godt. Og de kan også se, jeg har fået fortalt fra især Arthurs plejeforældre, at jeg har udviklet mig rigtig meget. Og det synes jeg er fedt at få at vide. Blandt andet. Og at jeg har også fået at vide fra Mathias' faster, at jeg har udviklet mig rigtig meget. Og at så jeg tænker, jeg vil runde af her, så. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Og tak, fordi jeg måtte fortælle om det. Og tak for i aften.